Jacob Thomsen. Thank you.
Rosa. Hun løber ikke, hun løber ikke. Ja! Okay. Og så er der en advarsel til Ajax København nummer 9, Masha Djubic. Ja, det var det. Hammer, hæk, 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 hæk. Spørg mange, spørg mange. Spørg hvor mange. Rose, kom ud tilbage. Ja, kom så. Ja.
哎，我扯半天把门。
cara. Tusind tak. Nå, vi må gerne